Start. Halløj! Der er musik. Nu er vi tilbage. Første dag. Ja, der er dag 2 af episode 4. Yeah. Og mens vi var væk, det er ikke den lange nat, så er der blevet lavet 34 dark matter. Halleluja! Så vi tænker på, at vi lige vil opgradere dem her. Jeg gør det. Jamen, vi skal bare lige hurtigt, hvor meget glowstone har vi? Ellers laver jeg bare lige rundt mere. Ja, det er det, jeg vil sige, at vi skal kondense noget glowstone. Det er. Nej, der er nok godt. Jeg skal kun bruge sådan det her. Det er det, så og så skal jeg bruge. Vi har masser af glowstone. Men vi mangler lidt obsidian. Hvor er obsidian? Jeg ved, jeg havde en på mig. Prøv lige. Tryk lige på F1. Sådan der. Jeg har en, jeg kondenser lige resten. Du har lavet en bag. Du har lavet en bag til mig. Jeg tager resten. Jeg tager bare det sko. Kaster du en bag til mig? Hvad? Kaster du bag til mig? Ja. Har du ikke lavet en til mig? Værsgo. Okay. Så fjerner jeg lige den her. For at kunne lave det så. Så skal jeg vel også opgradere relaysen, skal jeg ikke? Ja, allerede. Det har jeg allerede gjort. Nå, okay. Jeg har det hele her. På min video. Dem skal der være 16 i. Der er 12. Hvad laver du? Læg dem ind igen, så jeg styr på det. Læg dem ind igen. Vent lidt. Sådan. Jeg tror det nok. Jeg finder ud af. Først MP3 kollektor. MP3? Nej, MP2. Skal du sige, hvad der hedder? Okay, det er pænt dyrt at lave en rap med dig. Men altså, hvis vi kan godt lave en rap med dig nu. Så bare kondens. Nej, så får jeg måske kun halvdelen af det her. Så laver en MP3 kollektor. Det er fint nok det her, det synes jeg. Den er jo også rimelig rundt, når vi har det her nu. Det var så jeg synes. Så! Simpelthen. Og der er 12 tilbage, så kan vi måske lige lave en hjelm. Skal vi lave en pænt sprog til os? Vær så god. Så skal jeg lige lave den der om til en automatisk crafting box. Skal du lege med mig? Det er først ikke systemet. Vi har jo vores philosophy sådan der. Simon. Selvfølgelig vil du også. Du kan hvis man kunne shift, lægge højre klik på sin navn, så bliver det sådan en speciel navn. Sådan der en automatisk crafting box. Jeg tror, den skal lave diamanter i stedet for. Fordi de diamanter, den laver, kan det om til. Altså, skal jeg ikke bare lave en rip matter, og så bare kondens? Nej. Laver du en rip med dig, eller hvad?
Ja, jeg har allerede lavet en. De er ikke syge på det. Nakket. Nej, helt ærligt. Det er mig, der laver det. Så går jeg bare til dig. Ja, det må du. Men så får du bare ikke den her. Hurtigt. Kondensen. Nej, jeg skulle ikke tage den. 100 år senere. Snyder vi den op i. Så er vi i gang. Vi kunne også lave et let's play, hvor vi snyder så meget, vi vil. Så bygge et hus over på den anden side, men vi har gæster. Jeg bare lad dem prøve at komme ind. Få den der. Jeg elsker at være hunger og kling. Og i dag, eller måske i morgen, satser vi faktisk på at få, hvad var det, 40 slots og 2 gigabyte. Ej, 40, jeg tror nu, jeg tager ned på 20. 20 Og så ser slots vi- og 2 gigabyte. Og måske 3 gigabyte. Det får man måske gratis med, men vi siger ikke, hvor vi højster lige nu, fordi så begynder jeg sikkert at sige, Så det får vi jo se. det bliver dejligt. Hey, i stedet for at lave rip med dig nu, skal vi så ikke bare lave en Swiftful of Rending Gale? Så laver Jo. jeg lige 8 for Men meget. hvordan har du tænkt dig at komme op igen? Så løber du bare. Sådan der. Hvor meget dark matter har vi? Jeg har 2 stykker her. Jeg står og jumper til dig. Jump. Hov. Au. Ja, flot. God, så finish it. God. Bare til top, så kommer du derop. Eller tv som mig. Hvor meget, har du noget dark matter på dig? Nå, jeg har 4. Hvor meget dark matter har du? Jeg er nok til at lave en ring. Jeg har 2, så bare gå over og lave din ring. Nej, jeg gør bare det, jeg lægger det i din crab. Jeg lægger det ind i din Tuminite, så jeg gider ikke til at lave den. Hvor er du doven? Ja. Har du også lavet et iron bånd? Nej, jeg lægger bare 8 stykker jern i stedet for. Så skal jeg lige have de der 8 stykker jern. Godt. Sådan. Så er det første ledet. Jeg ved, om man kan flyve. Jesus. Jeg bruger lige nogle diamanter til at lave en. Jeg bruger lige noget guld til at lave noget. Sådan der. Så laver jeg, skal jeg lige bruge en. Og jeg har også lavet energi til dig. En stack glowstone dust. Okay. Bare lige en over sporen. Det ligger her. Det Her. er så, Her er der en stack glowstone dust. jeg skal bruge en spændende lava. Hey, vi har lavvagter herude. De dræbte zombien. Jeg går lige til Mining World og henter en spændende lava. Jo. Brøndtjerne! De kan ikke komme så tæt på huset. Nu skal jeg bare finde et sted, hvor der er lava. Hvordan? Så fik jeg fikse glasser. Ja, brød. Prøv lige at vente, hvor lang tid har vi optaget? 9 minutter. Okay, jeg er lige ved at tro. At vi allerede Æblertjerne! Hvad, har du fundet ud af noget, hvordan vi kan, du ved, komme over til et eller andet? Så vi kan optage 20 minutter? Ikke sådan helt.
Jeg tror, at I har prøvet at kontakte min mor. Det lyder rart. Jeg er fri halv 12 i morgen, så der kan vi bare lige lave lidt research, hvis du også er fri der. I morgen? Ja. Ja. Ja, det var bare det. Jeg er fri halv 12 i morgen. Ja, det har jeg også. Jeg skal... Nej, det siger jeg ikke nu, vi optager for helvede. Ja, for helvede, vi optager. Der må der være noget lava et eller andet sted hernede. Der er lava. Og der er noget uranium. Eller uran. Det er også noget. Og noget safir. Og nu henter jeg det lava. Har vi sgu en spændende lava. Se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der. Bam. Der. Og. Se. Der, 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 der. Der. Der, der. Og der. We're full of running gale. Det er rart. Hvad er det så ved at være betydet, vi skal lave vores første quarry? Ah! Jeg brænder! Der er vand! Hold! Se, jeg ja da. Jeg er der halvliv tilbage. Og jeg skal have noget melon. Ups. Hvad har du nu lavet med folk? Du ved godt, man kan bruge det der til Strift with Reading Gate, og ja, jeg kom til at springe en eller anden i luften. Nej. Og nu mister han lige sin armor, jeg skal lige have noget. Jeg skal lige have en spawn. Skal jeg finde op igen? Kom sådan op. Forstreg. Op. Forstreg. Spawn. Jeg kan flyve. Bam. Så skal jeg lige have 16 af de her som en undskyldgave. Nu skal du ikke gøre det igen. Nej, jeg snakker bare zombie. Vi skal lave en chartisk creeper. Afprøvet. Eller bliver det først i næste episode? Ja, vi kan godt lige nå, at du skal lige finde en creeper. Der er en creeper. Hvor? Der. Jeg skal til på lige skrådstræk. Okay, nej! Hvor er der en creeper? Der. Charge to creeper! Okay, vi kan charge til zombie. Du kan gøre det på en gris. Så se hvad der sker. Nu dør jeg. Okay, jeg prøver at gøre det på en gris. Det bliver zombie pigman. Fedt. Selvfølgelig kan du få en kyllingflæs. Værsgo for din brød. Din smilesmør. Okay, tag din brød. Tag dit gunpowder. Det er sjovt. Det smager så godt. Hvad laver du med en gris? Kom her. Nej, jeg har ikke med glowstone allerede. Ha, så døde jeg en zombie pigman. Zombie pigman. Den nakker du min ting. Nej, det gør jeg ikke.
Give me that fucking stuff. Give me that stuff. Give me that stuff. Give me that Jeg er stuff. i gang. Nej, det er min. Nej, det er det ikke. Der var 2. Der og der og der og der og der og der. Hey, hvor er min glowstone bakke? Well, kan du ikke lige condense noget glowstone til mig egentlig? Nej. Og min pickaxe, Sende. Et pickaxe, jeg havde blå, så havde jeg en Nej, iron. du havde kun en grøn. Jeg havde en grøn og en iron. Fint, så tag din iron. Og ja, der er rødt svær. 2 stå, 2 fat. Nå, jeg laver lige noget plastic material. Der var 14 stykker glowstone. Jeg kondenser faktisk lige noget glowstone til mig. Så jeg har noget at bruge. Sådan der, så har jeg nok. Sorte sko, pæn dragt. Fuck, vi er egentlig lidt diamanter nu. Så sæt den til at lave det i stedet for. Nej, Så vi skal stoppe nu, det er 16 minutter. Nå, farvel.